Fordi Britney Spears, hun var 16, da hun havde Hit Me Baby One More Time, ikke? Planen, den var krystalklar. Mand, hus og baby, inden jeg blev 23. Okay. Nu er jeg 24, og jeg ser nu hele min plan smuldre mellem mine hænder. Altså, det første, jeg tænker, det er, hvad fanden er det for et samfund, vi har bygget op, der bare skal pace folk igennem, så de er færdiguddannede, når de er 24. Sådan, på min fødselsdag, altså sådan, da jeg blev 16, ja, der havde jeg kampstress, fordi Britney Spears, hun var 16, da hun havde Hit Me Baby One More Time. Ikke? Det var hendes store hit. Så jeg var allerede ved at blive gammel som 16 år. Det var sådan min vis vej, skulle jeg følge. Ja. Man kan ikke styre og planlægge og kontrollere sit liv. Jeg havde mange idéer om, hvad jeg skulle være. Noget af det er lykkedes med, noget er helt på månen i forhold til, hvad jeg skulle. Men det skulle da gået meget godt alligevel. Ja, ja.